Hermed vores lille julehilsen til jer i Danmark. I skal se, hvordan vi har det her i galleriet, og jeg laver en lille rundtur. Her i vores vindue har vi en meget flot delfin-skulptur, som jeg håber at få solgt her til jul. Jeg har heldigvis nogen, der ser på den. Og ellers så har vi lidt af hvert, også hvad kunst angår. Tegningerne bag her på den røde væg er originale blyantstegninger af Ronnie Burns fra København. Han er meget, meget dygtig. Ned ad trappen kommer vi til endnu et udstillingsrum. Og her ser I bygningen, vi er i. Den ligger på Kompanigade i Christiansted. Håndlavede silketørklæder, de bliver lavet her på St. Croix. Har nogle dejlige farver. Så har vi smykker, håndlavede smykker, helt specielle. Og i siderummet her har vi en udstilling med denne måneds kunstner, der er Rastafarian, og det ser man tydeligt på de fleste af hans billeder. Han har lavet et med 2 små hvide piger, det kom han godt fra, men ellers er hans emne jo noget helt andet, som I kan se. Bent har også kunster. Her er et af hans fotografier, der hedder Rødder. Og så går vi videre ud mod det andet vindue. Jeg vil gerne vise jer en hel del mere, men det er der desværre ikke plads til, når det skal sendes. Her er en af vores Moko Jumbies. Det er noget, vi mener holder de dårlige ånder, ikke den dårlige ånd selvfølgelig, de dårlige ånder væk fra huset. Og så til sidst kommer mit lille nissepar, og sammen med dem vil vi ønske jer rigtig god jul og alt godt i det nye år.